Har du YouTube? Hvad hedder det? Jeg ved godt, at kvaliteten i den her video er rigtig ringe lige nu. I kan nok også høre min computer stå og arbejde. Og det er fordi, jeg er ved at rendere en video. Den der DGRC, der kommer op næste onsdag, når den her video kommer op. Så ikke den her uge, men næste onsdag igen, der kommer den video op på min YouTube-kanal. Men den, primært den her video, som der står nede i titlen, der vil jeg gerne informere jer om, at jeg tager til USA i morgen tidlig klokken lort. Der skal jeg køre ned mod banegården, og så skal jeg afsted mod USA i 2 uger, og det bliver altså mega nice. Jeg har aldrig været ude i Europa før, altså ude af Europa. Jeg har aldrig rejst til lande ude af Europa. Og det er første gang det her, og det er første gang jeg skal til USA. Første gang jeg skal til USA, og det bliver altså fucking fedt. Det er min top 2 på min liste igennem mit liv, siden jeg var lille. Det har været, at jeg skal ud og stå på ski, det har jeg været 3 gange. Og det andet, det var, at jeg skal til USA, og det er det, jeg skal nu, så det bliver fucking nice. Det der kommer til at ske, det er jo, at jeg kommer til at købe en masse ting derovre og lave nogle vlog derovre frem med det her kamera. Jeg kommer til at lave en vlog om alt det, jeg skal rundt omkring. Jeg skal også over møde en, der hedder Chris derovre, sådan en dansker, der spiller Minecraft. Nej, han er ikke dansker, hvad hedder det? En amerikaner, der spiller Minecraft, som har lært dansk ved at tale med Dildimus og Benny Wonder og alle dem, der er inde fra My Little Creeper. Nogle af jer kan nok godt huske ham. Ham skal jeg møde derovre. Og så er jeg med at tage noget dansk slik med derovre, som han skal prøve at smage. Og så køber jeg en masse amerikansk slik derovre og prøver at lave en video med det også. Og det skal nok blive godt. Det glæder mig til, så det bliver fedt at komme 2 uger afsted på ferien derovre, sammen med min mor og min papfar. Og så imens jeg er væk, så låner min lillebror min lejlighed, så jeg glæder mig til at komme hjem og se, om han har smadret det hele. Det har han nok ikke. Men i hvert fald, så er det det, der kommer til at ske nu. Så i de næste 2 uger, der kommer der hverken stream eller YouTube. Det eneste, der kommer ud, det er den der Skype-blog ved DGRC. Den kommer ud onsdag næste uge, og så kommer den her video herop. Når jeg så kommer hjem igen, så tager jeg den her video ned, og så kommer der sådan en vlog op fra USA og så videre. Så ja, det er det, der sker lige nu. Og grunden til, at der ikke er så meget aktivitet igen på YouTube heller, det er på grund af, at jeg lige startede skole igen, og jeg har lige haft sommerferie, og der er virkelig holdt ferie. Det vil sige, at jeg har taget afstand fra både YouTube og stream. Nej, stream det har jeg gjort en del. Jeg har sådan primært streamet hver dag, stort set. Så det er det, jeg har haft fokus på. Men nu vil jeg gerne have fokus på YouTube. Og der kommer også noget video fra det, jeg har optaget i sommerferien. Der har været noget video fra nede fra fisken af, hvor vi laver sådan en sketch med noget ost. Men ja, det kan I se, når det kommer op. Men egentlig så var der egentlig ikke mere til jer derude. Det var bare lige en hurtig video, jeg gerne ville lægge op, så I ved, hvad der sker lige for tiden. Og så glæder jeg mig til at komme hjem og se, om jeg har fået et nyt kamera, en ny bærbar, og måske en tablet eller noget andet. Jeg ved ikke, hvad jeg skal købe derovre. Nyt tøj, så kan jeg vise frem hvad jeg har købt derovre også. Måske lave en video med det, det finder vi ud af. Men i hvert fald, så må jeg have det godt indtil næste gang. Vi ses derude. Husk at have det godt, indtil jeg kommer tilbage. Og så skal jeg bare holde ferie nu. Jeg håber, I forstår sikkert godt, hvorfor der ikke kommer videre på det der. Det er I selvfølgelig forstående med, så det er super. Men ja, det var alt herfra. Vi ses derude. Ha' det godt. Ha' det godt indtil næste gang. Lige hurtigt, mens jeg er væk, så inde på min Twitch, der hoster jeg Provinces. Han vil gerne i gang med at streame, så der, han spiller LOL og CSGO og sådan noget. Så begynd at tjekke ham ud, når det er, at jeg hoster ham inde på Twitch. Og her på YouTube, så gå ind og tjek Fisken ud, der er en link. Han kommer til at lave Skyblock også sammen med mig. Det er den der serie, vi kører. Og nu på onsdag, det vil sige i overmorgen, der kommer der en video op på hans kanal med Skyblock, den episode 2. Og det er sådan noget highlight, hvor der sker en masse sjov. Så gå ind og tjek den ud, det er nu på onsdag. Og der kommer et link herunder, ned til Fisken TV. Ja, det var alt herfra. Vi ses. Ha' det godt. Smid like, smid en kommentar, hvis der er et eller andet, så kan det være, at jeg kan nå at spare på det over i USA. Jeg skal 3 dage i New York, og så 11 dage i Boston. Hvis du ved noget, kender noget til Boston, så må du rigtig gerne skrive, hvad man kan tjekke ud. Og hvis der er noget ud over den der slikvideo, man kan lave, så kom med idéerne dernede, så jeg får dem derovre. Jeg har net derovre, så jeg læser også derovre fra min bærevej. Så jeg skal nok se, hvad I skriver. Men ja, du er alt herfra. Vi ses. Ha' det godt. Tak fordi I gav os med. Hej.